Ach, war das nicht geklar? Oh, hi Folgen! Willkommen till Spook! Spooks, willkommen til Piggy! Piggy. Sidste gang vi spillede der, der vidste vi slet ikke, det her det var noget, der var multiplayer. Jeg troede faktisk, det var singleplayer dengang. Så derfor sidder mig og Sami nu på hver sin computer. Mm-hmm. Så hvem ved, om vi måske bliver den farlige gurli? Den farlige, undskyld, Piggy Gris. Den farlige Piggy Gris, det er ikke gurli, lige præcis. Skal vi bare trykke play? Er du klar at trykke play? Vi trykker play nu. Okay! Hedder personen søs Gacha Piggy 9. Gacha Piggy 9. Så personen hedder direkte noget med Piggy. Vi har også et Scale Official. Vi har 0P V12 XP. 0V12 XP. Og Sarama. Sarama. Og så har vi den der Rapsi. Den der Rapsi. Men det er den seje person jo. Det er den fedeste af dem alle. Okay, lad os se. Vi vil gerne... Lad os bare tage kapitel 8. Kapitel 8, den her, som vi lige har taget. Nå, ikke kapitel 1! Nu skal I lige styre jer. I skal ikke spille kapitel 1. Hvad? Okay, så vi prøver den her karnevalsbane igen. Ja. Hvad så, du det værste er, at man mærker, hvor mange der er kommet. Vi spillede kapitel 5. Ja, faktisk! Det er ikke engang ret lang tid siden, vi spillede det. Nej! Ja, kun bare én player. Nå, ja, én player, det lyder godt. Det er lige til at håndtere. Man kan bare se, at en ikke helt kan beslutte sig for, om det skal være... Det er også bare en bot. Det lyder dejligt nemt. Det lyder som sådan en rigtig easy peasy squeeze. Jeg tænker også sådan easy, medium, hard, expert mode. Okay, vi prøver at se, hvor spooky det her bliver. Vi har Sarama, som er blevet en piggy. Sarama er blevet piggy. Sarama! Så Sarama. Okay, hvad sker der så nu? Du må hellere være klar, Mr. P. Mr. P. P. Mr. P. Er vi Mr. P? Vi er Mr. P. Jeg kommer for dig. Det går rigtig dramatisk igen. Går bare der helt swag der. Vi er mega swag. Okay, er du her med mig, Siske? Jeg må være et eller andet sted. Okay, så kan du se, her den er låst. Vi skal finde en rød nøgle. En rød nøgle. Oh, personen har allerede fundet en anden nøgle. Og der er også en grøn nøgle. Oh, jeg har fundet en lilla nøgle. Den, kan du nakke den? Okay. Lilla nøgle. Okay. Der har vi til den røde nøgle. Oh my god, jeg har bare ingen sådan sted. Har du rød nøgle? Nej, jeg har ikke til den røde nøgle. Jeg fandt bare låsen igen. Hey, den der har til den grønne nøgle. Det er et Skate Official har til den grønne. Vi må arbejde sammen, søske. Okay, her der er der noget, der skal... nej. Allerede? Den er allerede der. Nej. Vi går bare den her vi vej. Vi smutter bare den her vej. Fuld fart. Vi er dem, der er skrevet. Nå, det er det, man skulle bruge hammeren til. Man skulle slå den der. Der er en, der har åbnet en dør. Fedt. Jeg håber, vi er klarer det her. Det er en grøn nøgle. Hvad er det der for noget? Der er en grøn nøgle. Men var der ikke en, der havde en grøn nøgle? Nej, det er grønne, der åbne. Tag det der ligger på bordet. Sådan er. Hvad var det? Aner det ikke. Kan du tage det på og se, hvad det er? Hvad er det her i hånden? Er det patroner? Det ligner det. Kan jeg skyde Piggy? Så er der bacon! Nej! Så er der ikke bacon! Snyd os! Vi bliver til bacon! Ja, den der er skrevet. Jeg vil ikke være bacon. Farvel, tumper! De er åbnet op heroppe. Nice! Folk er smooth! Mere smooth end så man kan åbne heroppe. Og hvad er der så heroppe? Der er en nøgle deroppe. Okay. Nej, jeg blev tæsket Piggy! Nej! Blev du også tæsket Piggy? Nej, jeg er overlevet. Jeg er stadig i live. Mand. Jeg er ked af det, søde. Ja, jeg er også ked af det. Vi må bringe ofre. Hvad? Det er nøglen til den her. Nøglen til mit hjerte. Det er en bjørn, den ser da ikke særlig god ud. Den ligner da ikke en, man skal hugge op for. Den så ikke så venlig ud, nej. Ej, den har en kniv. Den kan jeg da ikke anbefale, at vi åbner for. Nej, jeg tror bare, vi holder den lås. Men mindre den selvfølgelig vil dræbe Piggy, okay, så er det selvfølgelig noget. Vi skal bruge både en kode. Hun kan bare sidde og gemme mig. Du ser bare så sneaky ud, Siske. Hvad skal en lille nøgle bruges til? Jeg har en lille nøgle, men jeg kan ikke rigtig se, hvad jeg skal bruge den til. Der er også noget derovre. De der ting derovre, der er en til en orange nøgle, og den der så jeg, man skulle bruge en af husene, den der en anden ting ved siden af. Der! No! Kan du åbne den? Ja, du har en gun. Kan du skyde Piggy? Så kan jeg vel bare have skuddene. Kan jeg så plukke Piggy? Det var nok en af de der skud, som jeg døde med i hånden. Og du døde herinde. Ja, jeg gjorde. Eller, og der ligger nogen deroppe. Ja, der ligger også nogen deroppe. Farvel, Piggy.
Ja, gun, det er godt. Gun til bacon. Ah, oh, oh, der er trap. Wow, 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 it's a trap. Hvordan skal vi komme derop, hvis der er traps? Er det traps til os, eller traps til Piggy? Det er nok mere det, der er spørgsmålet. Åh, oh, man skal bruge et eller andet til at sætte det på. Der mangler der mangler et eller andet at gå på. Ah, okay, okay. Så vi kan ikke komme derop. I see. Hvad er der herinde? Hvad har vi herinde? Vi har... Åh, det er sådan et mind... Åh, det er sådan et... Åh, okay, der er en spejlhus. Der er noget, der skal en gul nøgle. Åh, hvor det ærligt, jeg dør. Ja, det var mega typisk, det var dør side. Hvorfor dør du også bare? Hvorfor dør du? Du ikke bare være med at dø, lol. Ja, det ville du også gerne, okay, så vi skal bruge en nøgle. Problemet er, vi kan ikke komme derop, så vi skal bruge et eller andet til at sætte over. Okay. Hvorhen sætter over? Og der skal man bruge en toygun. Det er den, der ligger over på den anden side. Det er den, der ligger over ved karusellen. Og der har vi en grøn nøgle igen. Den er useless lige nu. Hvor... Den grønne nøgle har allerede åbnet noget. Ja, præcis. Okay, den der gør ingenting. Okay, så det... Oh, nej, lad være med at komme med pikke til mig, please. Jeg gider ikke lege med... Vi gider ikke grisbas. Hey, der er nøglen! Der er nøglen! Tag den! Det er godt. Han og der er også planken. Hvad skal vi bruge planken til? Det ligner et stykke chokolade. Det er planken, man sætter på, der hvor at indenfor. Det ligner stadig et stykke chokolade, man kan spise af. Det er lige heroppe, Ja, jeg kan ikke lige virke at se et pikke i så lang tid. Jeg har ingen idé om, hvor den er. Ja, det er bare sige, jeg blev jumpscared her. Oh, jeg sidder fast i trappen. Åh, oh, nej. Ah. Er pikke er der? Nå, det er den plank. Hey, der er en skrue. Ha! Jeg har den. Piggy, nå, vil du ikke komme op bare? Eller står du bare der og holder grisevagt, hva? Nå. Jeg har bare skruen. Ja, kom så. Tag ham der, bogstaveligt taler og holder grisevagt. Jeg tror ikke, Piggy har opdaget dig. Åh, undvielse! Lol. Hvor er du bare ninja, søsken? Lol. Hvor er du bare ninja? Yes! Oh boy. Ja. Og så har vi en orange nøgle. Og den der gun der. Jeg har vandpistolen. Åh, pas på. Jeg ved, hvad den gør. Hey, er der en anden Piggy, der løber rundt nu? Er det den der klovne Piggy, der løber rundt? Men hvad har de åbnet op for den? Jeg har ideen, de har lukket op for den. Var det en god idé? Jeg ved det. Se, der er en klovne Piggy der! Ses! Den er creepy! Hvad fik du ud af at gøre det der? Jeg tror, jeg fik koden. Nå. Men er det fordi personen, der var det... Jeg tror, det er fordi personen, der var Piggy af livet. Wow, virkelig. Så får vi bare en, der faktisk kan finde ud af det. Du ved, når man bliver træt af at være en gris, og så smut nu med dig, mand! Hvad er dit problem? Det er en klovne Piggy. Klovne Piggy, gå med dig. Jeg har ikke gjort dig noget. Du skal bare skride. Piggy er allerede uhyggelig, men en klovne Piggy er endnu jeg kan ikke, hvordan den anden Piggy bare gået. Jeg var sådan, han gad faktisk ikke jer alligevel. Sådan der. Den er åben nu, men... Vi skal bruge... Hey, der var en rød nøgle. Oh my god. Der var en rød nøgle. Hvorfor er de alle sammen gået for? Hallo? Jeg fandt en rød nøgle. Eller har I brugt den? Lol. Lol. Hvad siger du, gik fast ind i døren? Wow. Lol. Easy. Du er bare så ninja-siske. Den havde jeg slet ikke hoppet på, hvis jeg var mig selv. Hvorfor er det, alle folk bare står stille? Hvis jeg lige var i live der, så ville jeg hjælpe lidt. Hvad er ikke den nøgle, der vi skal bruge? Nå, der er også en turkisfarvet nøgle. Den tror jeg allerede, vi har brugt. Åh, har vi det? Åh! Oh! Hey, der er svensknøglen! Har han brugt den? Det er kun en hammer, vi har brug for. Hvor har vi en hammer hen? Se, der er også en rød nøgle der. Jeg tror lige, Piggy var ved dig. Hey, er det ikke den, der kan dræbe Piggy? Jeg har ikke lyst til at komme tæt på den der. Why did my friends... Nå, okay. Jeg har virkelig ikke lyst til at komme tæt på den der. Nej, det kan jeg godt forstå. Vi har brug for en hammer. Yep. Hvor kan vi få en hammer henne? Altså, der er det der sted, hvor man skulle slå med en hammer, men jeg tvivler på, om det er det rigtige. What? Er det en... Ja, noget siger mig, at personen blev erstattet med en bot dengang. Der er en gun der. Åh, det er spook! Hvad skal du bruge gunnen til? Hvad kan jeg gøre med den? Jeg tænker også, hvad kan du gøre med gunnen? Altså, der er også patroner. Kan jeg plukke ham? Do not open monster. Jeg kan ikke miste det. Inside. Jeg har ikke flere skud, okay. Nå, kan du godt faktisk godt skyde? Okay. I see. What now? Jeg ved ikke, hvad sker der. Altså, vi mangler stadig en hammer. Men de står bare her og glor. Er de alle sammen bots eller sådan noget? Hvad er de?
I don't know. Vi skal bruge den der strongman hammer, men hvor får vi en strongman hammer? Tror du ikke, der var for det, der slet var med slå med hammeren? Nøgle, hvor var det, jeg lagde guldnøglen? Lagde jeg ikke lige den anden derinde i? Jeg tror, du lagde den inde i. For jeg tror, det er guldnøglen, vi skal bruge. Så skal vi... Ja, det er ikke den der, det er den anden nøgle herovre. Nå, den gule nøgle er ikke guldnøgle. Den nøgle. Er det ikke der piggy er? Det der piggy er! Du tog ikke nøgle! Oh my god. Du har ikke nøgle i hånden! Sådan der. Jeg tror, jeg har nøglen. Nice. Perfekt. For jeg tror, nøglen her, den er det er den der trap, den der den ting, der ligger herinde. Jeg kan lige være, de andre, der sidder spiller med, de prøver ikke engang at løse opgaven. De står bare der og venter. Hallo, kan I ikke godt lige fikse den? De går bare rundt med nøgler og bare sådan, se, jeg har en nøgle i hånden med vaner, ikke? Hvad skal jeg bruge den til? Ja, det giver mening. Ja. Det ligner en sneakersbar. Det er det også. Hvor er det en sneakersbar? Det er en sneakers, du. Nå, okay, det er det. Nu er vi lige en judge. Ding, ding. Yes. Og så har du en hammer, og så kan du åbne op, og så kan du smadre piggy, og så lever vi lykkeligt til vores dages ende. Ja, tak. Klarede vi det lige på første forsøg? Ja, jeg er i live! Mr. P, jeg er her for at... Hvem er du? Sissy, er de inficeret? Hvorfor? Pony, den inficerede, snakker ikke. Spooky. Selvfølgelig, jeg vidste. Jeg er Sissy, og det her er min ven Pony. Okay, han ligner ikke en pony. Han ligner lidt mere sådan, du ved, ham der fra... Jeg er Rob, hvad laver I her? Du så Sammy. Nøj. Vi kommer for at kigge efter overlevende. Vi har et sikkert sted. Se, de har en ven også. Den er altså creepy, den der. Jeg er ærlig over, jeg ikke kunne se det. Ven, det er dem! Nej! Ikke vær bange, vi har det her! Jeg er så ærgerlig over, jeg ikke kan se, hvad der sker, fordi jeg er død. Kan du ikke se det? Nej! Lad os springe tilbage med os. Stedet her, det er farligt. Sorrow Piggy er mega grimo. Er det det? Okay. Jamen, ser I lige, vi er lige klar den nyeste mission og det hele? Ej, hvor er vi gode. Nej. Skal vi ikke lige trykke play igen? Skal vi få trykke play igen? Jeg vil gerne se, om vi kan tage den der metro der. Hvad er nummer 7? Den map, vi har prøvet. Ja, den har vi jo ikke prøvet før. Det er sandt. Vi har prøvet 8'eren. Det kunne være sejt, hvis vi lige klarede både 8'eren og 7'eren på samme tid. Men der er vi ikke kun 3. Jeg tror, de andre er lige døde. Ellers har de ikke trykket play endnu. Jeg tænker også, så kan vi stemme. Nå, det er sandt, så får vi mere i. Det betyder med andre ord, der er en større chance for, en af os to bliver det. En af os to, det bliver piggy? Ja. Nej. Kan det komme ind til der? Nu skal I alle sammen dø, skal I det værste. Jeg kender jo ikke mappen, så jeg ved jo ikke, hvad det er, I vil gøre. Jeg får en vild cutscene nu. Vi er næsten hele vejen derhenne. Jeg har bare brug for et hjem for at slappe lidt af. Bare for slappe lidt. Don't worry, Bunny. Vi kommer væk herfra. Vi kommer væk herfra. Nej, vi gør ej. Fordi min kat jeg er piggy. Yes. Jeg hjælpe min kat. Jeg smadrer. Ja. Nej. Jeg kommer til at bruge en fælde. Ups. Okay, hvor stor er den her bane? Det gad jeg godt vide. Jeg vil slå jer med et kæmpe bat. Please don't do that. Jeg vil slå dit ansigt ned mod asfalten. Hvad er det galt med dig? Hvorfor kan vi ikke... Hvorfor kan vi seriøst ikke samarbejde? Jeg har jo ingen stedsans. Nej. Okay, jeg har fundet noget her. Sådan der. Det kan godt lyde det cursed, men bare ved med at høre det der lyd der. Det er seriøst en af de mest cursed spil ever. Det var godt. Hvad skal du høre over? Hvad? Hvad skal du høre over? Ikke noget. Ikke allerede! Hey, what? Hvordan dræber jeg dig? Du troede vist du troede vist lige, du havde nakket mig. Nej! Gå med dig! Jeg tager hende der i stedet. Seriøst, jeg har ingen stedsans. Synes du, den her bane virker så small? Jeg ved så ikke, hvor man skal gå hen.
Dim, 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 dim. Oh! What? Hvorfor er der det her? Nej! Gå! What? Hvordan? Ah, det er godt, du ikke kan finde ud af at dræbe. Ha! Åh, nej. Hun kan give mit fælde. Noob. Nej! Oh my god, jeg ved, hvad jeg skal bruge. Dim, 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 dim. Dim, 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 dim. Det er løgn. Dim, dim. Åh, hvordan skal jeg klare det her? Dim, dim. Jeg skal ikke bruge den her, vel? Oh my god. Dim, dim. Fucking freaked. Hvor er de sidste henne? Hvor er de sidste? Hvor er de sidste noobs henne? Kom her, jeg skal lige clean up, skal jeg? Du ser så forfærdelig ud. Dim, dim, du er ikke min barndom. Dim. Hvad skete der med hende? Hun løber op. Hun døde. Du gik over hende og så døde. Hvem er overhovedet tilbage? Der er faktisk en til. Der er faktisk en tilbage. Nå. Ja. Det er da ikke ret længe. Nå. Så stoler jeg bare på Gashapig i 9 klare ærterne. Gashapig i 9, you can do this! You can do this! Det kan du ikke, du dør nu. Oh my god. Piggy vinder. Piggy laver dig til bacon. Åh, skinke kunne også godt være godt. Åh, sådan en skinkepizza, det er ellers lækkert. Ja! Nej! Overhovedet, det forsvandt bare. Men hvad? Har jeg ikke vundet endnu? What? Jeg er da drab. Ja, der kommer en til. Der var, hvad? Der kom en rando ind. Men hvad? Hvor blev han af? Det vil jeg ikke fortælle dig. Jamen, han forsvandt What? Han er stadig. Der kom nye folk ind. Det er ikke cheap. Jeg har dræbt jer alle sammen. Det synes spillet i hvert fald ikke, du havde. Ej, den B-16, you can do this. Red. Hvorfor er der kommet en ny ind? Hvad er det for noget lame, at de kan join midt i det hele? I ser også timingen. Og prøv at se, han har dit gamle Roblox-figurskin-agtigt. Det er da mega dumt, at de kan join midt i det hele. Okay, bare dræb ham. Vi har ikke brug for ham. Få Aiden væk. Vi har ikke brug for Aiden. Så, game over. Sådan der. Så I lige her. Robin er den bedste piggy. Hashtag Robin er den bedste piggy. Åh, Robin er piggy. Jeg owned jer lige alle sammen. Så lige det. Så lige hvordan jeg bare lige kom og lige gav jer lige sådan slag over hovedet med en lille bat. Jeg fik lige sådan lidt slag med et bat. Det ville have været bedre, hvis vi skulle samarbejde. Ja, det havde det nok, men så havde jeg jo ikke haft sjov. Altså, så havde jeg jo ikke haft en sjov oplevelse med at komme ud og give jer et par over klappen. Hvad er der galt med dig? Dim. Jeg elsker det der. Det lyder mega, det lyder bare mega cursed, bare. Dim. Hvorfor vil alle gerne spille kapitel 1 altid? Skal vi prøve at spille kapitel 6? Eller vi har faktisk ikke engang prøvet kapitel 1. Vi har prøvet det, men vi har aldrig gennemført det. Lad os tage kapitel 1, vi tager 1. Så bliver det en episke video. Vi vinder i kapitel 8. Jeg slår alle ihjel som piggy. Og så klarer vi lige kapitel 1 også. Nu skal I bare se løjer. Jeg håber. This is the game, hvor jeg er Robin is. Jeg shiner lige. Jeg håber seriøst, vi kommer til at arbejde sammen. Og jeg ikke dør med det sammen. Jeg håber jeg virkelig. Jeg håber ikke, du bliver piggy. Og det kunne ellers også være sjovt, hvis jeg blev piggy. Lad os finde ud af, hvem der bliver piggy. Den er blevet, det er Aiden! Det er ham der joinede med det hele og var mega nederen. Så nu bliver han straffet, nu bliver han en stor fed gris. Nu bliver han en stor tyk grisbas. Nu bliver han en lille tyk grisbas. Well, det her er stedet, som George Piggy sidst var set. George Piggy. George Piggy. Hvad var det for en lyd? Der var ikke nogen lyd. Og så ser man bare så glad for sin figur. Hørte du det? Det var en Minecraft griselyd, det der. Uff. Åh, nej. Jeg skal komme ud herfra. Vi bliver nødt til at komme ud herfra, Siske. Okay. Vi samarbejder. Er du klar til at samarbejde? Vi samarbejder. Okay, vi samarbejder. We can do this. Okay, vi kan gå op den der dør. Det er nok der Piggy er. Du siger noget. Okay, vi skal have en rød nøgle, og vi skal have en... En planke og det der. En planke. Okay. Okay. Så hopper vi ned her. Hun har allerede åbnet en op. Hold op, mand. Hvorfor kan hun ikke være så useful? Jeg har taget en rød nøgle. Okay, den grønne nøgle skal vi vel ikke bruge, går jeg ud fra? Den er brugt. Okay, den grønne er brugt. Alright. Okay, rød nøgle. Hvor er rød nøgle? Vi har lige set den. Det var op ved den der, hvor vi også manglede den der dims. Den der tatting. Da vi gik op ad trapperne. Der havde vi brug for en røde. Nej. Det der, det... Oh my god, Piggy har solbriller. Piggy har solbriller. Nej, det er bare almindelige briller. Oh my god, Piggy har fået dårligt syn. Ja, Piggy har fået dårligt syn. Det kan vi ikke... Det...
Det bliver umuligt at vinde. Det kan vi jo ikke vinde. Nu har Pikachu fået briller. Briller gør en klog. Ja, præcis. What? Det er derfor, vi er så kloge. Men hvordan skal vi nogensinde... What? Kan du bare komme op her? Altså, vi skal videre op her. Lol. Nej, op. Han kommer ned nu. Åh, nej, creepy! Åh, det er faktisk et godt gemmested. Piggy... Kan Piggy overhovedet komme ind her? Ja, oh, det wow, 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 wow. Jeg tror, hvis lige vi går op i stedet. Kommer du ud? Sidder du fast? Skal jeg hive dig ud? Ja, jeg gemmer mig. Piggy har fundet os! Piggy er på vej op til os! Er der en blå nøgle? Blå nøgle. Men Piggy kom op til os, så vi tror, vi skal falde ned. Vi tager luftskakken. Hvordan? Ligesom i et actionfilm. Bare hvis du står dernede. Åh, Piggy er lige bag mig! Jeg vidste det ville ske. Jeg er løbet væk, What? What? Oh my god, må man ikke hoppe ned? Er du død? Man må ikke hoppe ned! Hvordan skulle jeg have vidst det? Nej, er du død? Ja! Hvis du hopper ned fra den øverste etage, så dør du. Et Roblox-spil med fall damage. Ja, der er fall damage i et Roblox-spil. Der ligger nok en nøgle på... måske ligger den ovenpå, eller så ligger den der, hvor jeg døde. Jeg døde på gulvtæppet. Du døde på gulvtæppet, siger du? Ja, fordi... lige der. Ah, det kan godt være, hun har taget den. Fordi jeg ved godt, hvor den nøgle skal hen, nemlig. Jeg har fundet vejen. Okay, det kan være, den ligger ovenpå igen, så. Jeg prøver lige altså at kigge. Kom så, Kate Official. Kom, den lever der. Ja, hun har taget den. Hun har bare gjort sit arbejde ordentligt, så jeg stoler på dig. Det er nederen, man dør. Altså, jeg ved godt, det er ret realistisk, ikke, at man dør, men... jeg havde nu ikke lige forventet, at jeg ville dø af at hoppe ned. Jeg havde forventet, at jeg bare ville... Altså, jeg ved godt, jeg tænkte lidt, det virker lidt cheap, hvis jeg kan det. Altså, nu bliver I... Hvad? Åh, det er ikke så godt. Kan jeg lige løbe væk fra ham? Hvor? Du bliver nødt til at gå op igen og få nøglen. Er det en lille nøgle eller en blå nøgle? Det er en blå. Hvor er den blå nøgle henne? Den ligger ovenpå i det rum der. Oh, jeg tror, når den bliver dræbt, så ryger den tilbage. Ej, virkelig. Du skal ovenpå, sød. Niki, jeg har ikke stedet til mit eget hus. Det kan jeg godt se, det. Jeg flytter Gacha Piggy. Ej, men hun har taget den også. Okay. Bare en efter en, der bare går over og tager den. Ja, hun har ikke taget den. Scrub. Er det den mange her? Nøgler ligger lige et sted. Der ligger mega mange nøgler her. Du må ikke hoppe ned der. Okay, jeg skal ned ad trapperne. Ja, du må nemlig ikke hoppe ned der. Hvis du hopper ned der, så falder du ned og dør. Okay. Nå, det var det der skur, jeg skulle åbne, ikke også? Er det den her vej? Du kan hoppe ud igennem vinduet, ja. Nej, ikke der, ikke der. Der! Du har virkelig ingen stedsans, det er helt vildt. Stop, venstre, mamma! Venstre. Sådan. Der er en skruenøgle. Hvad skal jeg bruge den til? Jeg ved ikke, hvad skal du bruge ved døren? Jeg kan ikke finde ud af at så bygge tingen. Du er engineer. Jeg er engineer nu. Den der kodeting der. Over til venstre side. Den der. Sådan der. Nu mangler vi kun koden. Hvorfor? Der var en nøgle mere indenfor. Ja, der var en nøgle i skuret. Oh my god, jeg håber ikke, hun har tiltrukket Piggy. Please ikke tiltræk Piggy. Hun skød Piggy. Venstre. Skud. Den der nøgle. Er det den der nøgle? Ja. Okay, jeg har den nu, tror jeg. Og hvor skulle den hen? Prøv at gå nedenunder. Nej, jeg synes ikke der. Nej, ikke kælderen. Kælderen. Prøv den. Hvor nu er det henne? Gå ind under, det er under trappen. Du er for stresset, se dig! Jeg har ikke sagt, at jeg har gået sted til! Okay, jeg ved godt, hvor det er henne, det er under trappen. Ej, men nu har han en stor fed gris. Nu har han en stor fed gris, der løber efter mig. Åh nej, jeg er blevet opdaget. Gå væk fra mig! Ikke koblet. Jeg siger, det var ikke så godt. Nej, det klarede jeg ikke så godt. Lol, hun har bare taget pistolen igen. Du. Ja, men Gacha Piggy, du er den ene. Se, det er lige der! Den er lige der ved Gacha Piggy. Det ser helt dramatisk ud, når man har sådan en sød, blond Roblox-karakter. Vi mangler bestemt kun koden. Hun kunne skyde den! Gacha Piggy, kom så og fix det. Kom nu, Gacha Piggy! Nøglen ligger over et andet rum! Vi stoler på dig, Gacha Piggy! Hvad du laver? Hvorfor skal du derned? Oh my god, det mener hun ikke. Men du skyder Piggy igen. Hvad? Hun er jo bare sådan mega sådan sadist eller sådan noget. Hun får ikke noget ud af det. Hun har brugt mere tid på at gå ned, end hun får ud af det. Nu kunne jeg se, om hun skulle bruge en orange nøgle til.
I see. Men hun får mindre ud. Oh, der er en ny en, der er kommet ind. Oh, en ny, der er joined. Oh, han er altså død. Nå, okay. Han døde på det øjeblik, det så. Oh my god, stå. Hun sidder og camper. Det er løgn. Oh my god, det er løgn. Gotcha, Piggy. Vi er så skuffede. Vi er så skuffede over dig. Vil du venligst gerne blive færdigt med det der? Gotcha, Piggy. Vi er meget skuffede over dig. Dit hår stikker ud af røret. Ved du hvad? Er du Piggy? Jeg kan godt forstå, du er Piggy 9, for du er i hvert fald ikke den, der bliver Piggy nummer 1. Nej, det bliver du i hvert fald ikke. Det bliver du ikke med den der opførsel der. Kan du så lige... Kan du så faktisk være til gavn og hjælpe os med at komme ud af huset? Oh my god, du sidder bare og kæmper. Jeg tror lige så godt, vi kan erkende, at vi har tabt den her runde her. Vi var ellers tæt på, men desværre, så er det jo sådan, når vi har sådan nogle noobs. Vi har sådan nogle... Det er ikke noobs, men vi har sådan nogle kujoner. Så ja, bliver man jo fanget. Præcis. Ved I, hvad vi vil sige? Vi vil sige rigtig mange tak, for det var I så med den her omgang af Piggy. Hvis I gerne vil se og spille mere Piggy, så må I rigtig, rigtig, rigtig gerne lægge et dejligt like. Og nu, kom så, nu dør du. Ja, nu dør please hun. Please dø, please dø. Oh my god, hun valgte direkte selv hun valgte selv at dø. Hun tog den nemme udvej. Hun tog den nemme udvej. Hendes krop røg ned igennem benene. Det er klamo. Ved I hvad? Vi vil sige rigtig mange tak, for det var I så med derude, folkens. Og ja, bye bye.